tror, det er jo samme fornemmelse, som da man... Matador Mix tænker bare ikke, stop, man kan simpelthen bare stå. Det er mere sukkerniveauet stiger jo ligesom i hjemme. Det viser sig, at det faktisk er. Og så bliver mere mere slidt. For helvede, hold nu op, Frank. Hvad? Kasper. Hej, Sarah. Det er Frank, Vanessa. Hej. Hej, hej. De leder efter egnede forældre, ikke? De leder ikke efter egnede bedsteforældre. Jeg lurer bare lidt på, at der må være nogle sandsynligheder på altså Afrika kontra Asien, for eksempel. Altså, at de sorte de bliver lidt stærkere, ikke? Giv Frank en havrekundskab, som til spidtrød. Er det forkert barn? Ja, det er krus for knus. Ja, den var rigtig sød. Ja. Hvis kat, kan Andreas se, at du går vid? Jeg er bange for, at du ikke har det farepotentiale, der skal til for at sætte sådan en lille væsen i bær. Sådan, vi dropper undskyldning. Det er synd, vi fik givet sådan en lille en skud. Prøver det. Og sige til ham, at han skal leve i sin egen pik, i stedet for at kigge på Mias bryst. Hej, skat. Sig mig en gang, hvad laver du? Vi bader. Hvad tænker du på? Næste gang, hvad kigger du selv i pik, i stedet for at glo på min kæreste? Iben og jeg har lige været oppe på hospitalet, hvor Bo ligger, blevet indlagt efter en drukneulykke. Jeg hader dig. Ja, ja. Så er det. Nu har vi ikke det barn mere. Må jeg godt lige sige noget til dig? En hver mand har ret at blive den fra, han er i stand til. Kom til dig med et barn, Frank. Fedt, tillykke med det. Kan du egentlig til mig far? Jeg havde bukserne langt regnet, så jeg smidte ud. Jeg leder! Jeg kan ikke mere! Jeg har masser af far på tjælle! Så er det bare. Det er det, jeg er. I stresser drengen for helvede, han tisser op for første gang! Hold da kæft. Det er da helt vildt. Ja. Det betyder, at du skal være bange. Ja, ja. Fisse er her, og du skal være far. Det ligger nedenunder det. For fisse slår far. Ja, ja. Okay? Fisse slår far.